Hvad fanden er nu det for noget, Walter? Prøv igen. Det er en vits, Carlo. Det er en vits? Ja. I dag skal vi snakke pengepolitik. Penge, Walter. Penge hele tiden. Kan du ikke snakke om andet end penge? Det øser ned med pengene fra din dumme kasket i ansigt hele tiden på dig. Pengepolitik er jo også en del af Danmarks historie, ikke, Carlo? Altså, og vi har en speciel gæstestjerne med i dag. Nu laver de jingle, kommer her. Det er en europæer. Dadam. Hvad er det for noget? Skulle der ikke være sat noget lys på ham, så man kunne se? Hvad siger du? Hvad siger du egentlig? Han ville være anonym. Jamen, så lad os starte et sted, hvor der var rigtig mange penge. Så. Hvor er det? Hvad betyder det? Ja, så. Hvad? Skal vi så ud at flyve? Ja. Så flyve. Ja, lad mig se. Så ud! Hold med, det går ikke. Er det aircondition, eller hvad var det for noget? Det var motorerne, Carlo. Det må der ikke. Jeg vil bare sige så. Hvis du kigger ud til højre der, så er Kronborg der. Prøv at se slottet. Nej, jeg vil ikke se noget som helst. Jeg vil ned, Walter. Sådan er det. Yes, så står far her. Godt. Whoops, så ser jeg far her foran Ilums. Ja, hvad siger du, Ellie? Er det Kronborg? Det kan far sgu da ikke se, når han siger med ryggen til. Godt. Jamen, så ser far altså her foran Kronborg, som har betydet meget for far og også andre mennesker. Kronborg, det er et slags stormagasin, hvor alle gysserne lå fra færgesaladsen her, når man sejler fra Helsingør. Og så derover til det land, hvor man har et sygeligt forhold til spiritus over på landet. Sygehus, eller hvad fanden det er. Hvad laver du nu herinde i billedet, Walter? Jeg vil bare sige, det er altså ikke helt rigtigt, det der. Det var ikke færger, der sejlede penge. Det var det sgu da, Walter. Det var da momspenge, som de sejlede med. Alle de penge, de har fået ind i restauranterne. Nej, Carl, nu må jeg protestere. Det er altså, jeg vil ikke være med til det. Det er historieforvanskning. Du kan sgu selv være en forvanskning, Walter. Gud er billedet med dig. Gud, du skal først ind, når jeg kalder din papband. Over på far med apparat. Ja. Se, alle pengene, de fik ind i færgens restauranter, momspengene, de røg så derned i kælderen hos den store skatteminister. Og så skulle de jo kalde på skibene for at få pengene ind. Så skal du ind, Walter. Kom så. Så skal du sige det. Sige hvad? Så skal du sige det, jeg har sagt, du skal sige. Men jeg tror ikke, de sagde sådan, Carl. Det tror jeg altså ikke. Walter, hold så op med det her. Skal du komme her, blive væk og ødelægge fars Danmarks film, hva'? Kan du gå ud og kigge ud af vandet? Det er du meget bedre til. Ud og kigge ud. To dovendyr, Walter. Prøv at følge ham. Prøv at se ham der. Hvor han egner sig til at stå og glo ud over vandet. Det kan han. Se, det kan han. Se hovedet på ham. Herover så igen. Ja. Godt. Skib, høj, halløj, op. Stoppe pengene ind på slottet og proppe. Så tænd de fyrtårne, så skal du over på Walter, Ellie. Der har vi Walter et fyrtårn uden lys i. Ej, et dumt fyrtårn, Walter. Godt. Ellie! Kort sæt! Yes, så står far hernede under den stol. Ellie, hvor fanden er du henne? Godt! Ved du, Ellie, jeg står far hernede over den store pengetank, hvor torturen er. Walter, han er bøl og torturekspert, og så tror du far. Du skal betale Øresundstold. Jeg skulle da moms, Walter, for fanden. Det er det, jeg prøver at forklare dig. En bøl, han står der ikke bare og fniser og griner vel. Nøje, her bøl. Far har ikke udfyldt sin selvangivelse. Så skal du tro mig. Hvorfor det? Det er en historisk film, vi laver, Walter. Man truer og torturerer da ikke folk, bare fordi de ikke har udfyldt deres selvangivelse. Så du skulle aldrig nogensinde være på rodekontoret. Har du det, Walter? Skal du indlægge det for far? Dit kolde pettirør. Godt det. Tænd lys, Ellie. Det er han, Walter. Hvor? Der. Det er den store skatmester. Han ser og passer på alle momspengene dernede. Og nu hviler han sig efter torturen, Walter. Carlo, nu må jeg altså protestere. Det er Holger Danske. Han sidder og slumrer. Men savnet siger, at hvis Danmark kommer i knibe, så vil han vågne op og komme til hjælp. Nå, Walter, du er så klog. Du går undvære ørerne, ikke? Ørerne? Ja, du taler hele tiden. Tal. Du bruger sgu ikke dine ører til at lytte på far. Sig mig, Walter, en gang, hvordan fanden kan han se ind i en kælder og passe på Danmark? I en bælragende mørk kælder. Så hvor dum har man lov at være? Spørg mig. Nej, hvad nu det for noget, Walter? Yep,
så har far rykket Holger Danskvand ud i Guds frie natur, så han igen kan holde et vågent øje med Danmark, så vi alle sammen er trygge. Ja, det sved lidt i øjnene. Kødfuldt kapitel af